Hallo. Ja, så nu. Dream of a day when I dare to believe you're the answer.
Det bliver et stort felt der, så det er vist med at holde sig fremme. 92 herinde indtil videre. Så det der med træningsløb, det tror jeg da det bliver garanteret kørt igennem de 16 km. Jeg er frustreret rytter, der ikke kan komme ud. Tre minutter til start. Jeg skulle lige have startet min blæser op.
hvor man dagen væk glemme. Og jeg har min fjernbetjening til blæseren her, til at, så jeg kan nå den undervejs. Så kan jeg justere. Det er Headwind Hanger Edition. Nu til start. Det må man sige, det er en del. Jeg skal da godt nok vist holde mig fremme. Men det var ikke meningen, at jeg skulle gå dybt. Det var lige for at teste det her opsætning med musikken i baggrunden. Et minut til start. Kom vi der afsted. Uha. Så er feltet knækket. Kan I se oppe i øverste højre hjørne? I tre. Thank you.
Uha. Jeg synes, det er svært at få pulsen ned. Jeg håber snart, de kører tør for strøm, dem der sidder over foran. Det er usædvanligt hårdt. Knækken igen.
kæft en B-række. Kom så. Hey, don't get... Oh, you're good, Max. Oh, fan, Nick, again.
Musik Music. Download appen i dag og få en gratis prøveperiode på Music Premium. Begrænsning af gælde. Satan. Det har aldrig været ben imod det her. Hold da kæft. Det er hvad der sker, når nogen melder sig forkert til. Og dem er der rigtig mange af lige for tiden. Med alle dem der kommer ind og kører svift. Forreste kører over 6 hvert kilo. Jeg kan lige sidde med det yderste. Ja. God aften til jer. Vi ses.